han sælger byen kød, ja, alt fra ko til grisetær. Vi har en sang. Vi har en sang. Og lige nu har vi også fået fat i Maria, som jo i dag har ønsket en sang. Godmorgen igen, Maria. Godmorgen. Godmorgen. Du skrev, vores kollega Magnus bliver udlært sælger i vores fødevarevirksomhed og skal da have en sang fra sit team. Og det vil jeg gå så vidt som at sige, det har vi lavet. Det har vi lavet. Ja. Så siger du også, at han ikke er noget fodboldtalent. Hvad bygger du det på? Jamen, vi spiller sådan noget firmabold en gang om året, og der var de nogle drenge, der skulle ud og træne inden. Og der fik han vist en meget tyk ankel, uden han havde været i nærheden af en bold. Fremragende. Det var også noget med, ja. Maria, at han på et tidspunkt havde fået vekslet rundt på noget valuta i en ordre, som han havde fået sendt afsted. Og det var altså lige ved at koste virksomheden en del penge. I fik det dog stoppet i sidste øjeblik, men det var trods alt ved at koste virksomheden nogle penge. Ja, vi har valgt en god gammel klassiker, som egentlig oprindeligt hedder Vi maler byen rød, men i den her situation, så kommer den selvfølgelig til at hedde Han sælger byen kød. Det gør han nemlig. Er vi klar? Det er vi. Okay, here we go. Alright, så kører vi. Lydniveauet er okay, eller hvad? Det tror jeg. Er det for højt? Ja, det kan godt være, musikken er lidt for høj. Bare en lille smule. Sådan der. Så kører vi, Mathilda. Kom så. Okay. Magnus, han knipser også altid, når han glæder sig til noget. Det skriver Maria. Okay, er vi klar? Du trænger til et højt hurra fra verdens bedste team. Ja, vores skavbo er udlært. Det kræver et par rim. Som sælger er der ingen, der kan stå for din dialekt. Ja, der er ikke Magnus. Når det kommer til det, så kender ham Magnus sat med sin blik. Han sælger byen kød, ja, alt fra ko til grisetær. Men særligt kylling får han solgt som en besat. Det gør han. Men det kan være noget døj, et slag i løgne, når man ser. Han kan forveksle dollars med thailandske bat. Den kæmpe hat. Hvordan har du det indtil videre, Maria, med sangen? Det er perfekt. All right. Det er godt. Anders, er du klar her? Ja. Anders Kær. Når vi spiller paddle, vil du altid diskutere. Det vil du nemlig. Er bolden virkelig ude? Det er vist, hvordan man ser. Vi kender ingen lige, så ring til fodbold, det er skørt. Det er det. Hvordan kan man dog få stuefoden, når bolden ikke er rørt? Men han er fandme sød, ja, ham kan vi slet ikke undvære. Hvor mange jobs skulle du igennem, nu du sat? Ja! Yeah. Først både dykker instruktioner, plukker diverse bær. Men nu du er vores sælger, kæmpe tak for at. Du er vores skvat. Den var skide god. Tak skal du have, Maria. Det er jeg holdt lige færdet bare lige helt kort, indtil Maria hun reagerede. Ja. Altid godt.